har en YouTuber i dag, begynder vi på Random Games episode 2, og jeg valgte jo så at bare bygge videre på det her, så ja. Det bliver meget sjovt. Kom i gang igen. Hvad skal jeg lave der? Skriv i kommentaren, hvad I synes, det skal være. Spawn, jeg ved det ikke. Jeg er i tvivl. Jeg er virkelig i tvivl, så hvis I vil være så søde og skrive det i kommentaren, så vil jeg blive glad. Jeg er i tvivl om det skulle jeg tage. Jeg ved ikke, hvad det bliver til. Jeg tror, der kommer nogle gange, hvor jeg ikke lige har YouTubet. Altså, ja. Selve taget. Ikke lige YouTubet, jeg bygger det her. Så laver jeg noget andet random. Det vil være lidt kedeligt for, hvis jeg bare hele tiden spiller det samme, når det hedder random. Så skriv i kommentaren, hvis I hellere vil have, at jeg spiller det om. Det kan jo godt være. At I hellere vil have, at jeg skal spille det om. Nej. Måske en linje. Sådan der. Og så. Nej, det forstår ikke helt. Nå. Jeg forstår ikke, hvad jeg selv bygger loli. Så bygger jeg det op her. Nej, det er jo bare det selve. Nej. Ja, jeg er lidt fuld endnu. Og jeg
virkelig dårlig til at uploade. Så det må jeg undskylde. Men det kan desværre ikke gå noget ved. Sådan er jeg bare. Nej, nu må man gå i Tuesday. Nå. Så bygger jeg et landrum her. Bla bla bla. Og jeg tror måske jeg forstår det nu. Juhu, hvis jeg gør. Yes, jeg forstår min egen plan, mand. Hvor lidt top 10. Hvad mangler vi nu? Det skal jeg ikke. Det er ikke lige mig. Så er der kun 2. Og i længere hen. Nu forstår du, så skal man på. Nej, så har jeg dækket her. Selvfølgelig. Her, det var godt nok svært at forstå. Så den har jeg jo lidt fejl. Fejl, stor fejl.
Og så sådan her. Sådan. Sådan. Og så går man ned. Og så faction eller hvad. Nej, det gør man her, tror jeg. Her nogenlunde, man hopper ned. Så. Jeg tror måske, ja, det bliver nok til at spawn. Det er jeg sgu bange for at sige. Eller bange på sgu noget. Det var det andet spawn. Der er der for meget sne, så det bliver nok det nye spawn der. Så. Jo. Så går man bare ned. Så overvejer jeg at lave nogle rum der og der, så jeg ved ikke, nu har vi vel bygget meget, nej. Nå, så tror jeg, vi stopper den her video. Og sidste episode, det bliver random episode 3, der tror jeg også, vi bygger på det, og så bygger vi det færdigt, den EP, og så ja, så stopper vi. Og ja, det må være det. Sørgeligt. Nå, ses!